En effektiv måde til at få varme i din bolig er fjernvarme. Varmen kommer fra det lokale fjernvarmeselskab. Her bliver vand opvarmet og efterfølgende fordelt gennem et underjordisk rørsystem til alle de boliger, som er tilsluttet fjernvarmenettet. Via en stikledning ledes fjernvarmevandet ind i dit fjernvarmeanlæg, og herfra cirkulerer det igennem boligens radiatorer og gulvvarmesystemer for at afgive varme til bygningen. Det opvarmer også det varme brugsvand, du benytter i køkken og bad. Efterfølgende vender det nu kølige vand tilbage til fjernvarmeselskabet, hvor det bliver opvarmet på ny. Fjernvarmevandets rejse er således cirkulær. Fjernvarme er en af de mest effektive måder at opvarme huse på, og den kan produceres ud fra stort set alle energikilder, hvilket gør systemet fleksibelt. Overskudsvarme fra industrien, solvarme og store varmepumper, samt brændsler som biomasse, affald og gas, bidrager alle til produktionen af fjernvarme. Fjernvarme er ved lov omfattet af hvile i sig selv-princippet, hvilket betyder, at fjernvarmeselskaberne ikke må have overskud. Det vil sige, at fjernvarmen er non-profit. Vælg fjernvarme.